vejgudstjeneste, og det er kl. 17 her i Skanderup Kirke. Og det er altid spændende med safarigudstjenester, for der sker der noget. Og det bliver ekstra spændende nu her på tirsdag, fordi der har vi fået en ny organist. Og han kan bare spille en hel masse ekstra, og det kan han på guitar og på trommer. Og så vi skal være inde i kirken. Men I ved jo, at til safarigudstjenester, så plejer der også altid at være Indiana Jane. Og Indiana Jane, hun kommer også. Hun er her bare ikke i dag, men hun har givet os et clue. Og det er, at det har noget med vand at gøre. Og derfor står vi her med søen i baggrunden. Så de dyr, vi skal finde på tirsdag, de har noget med vand at gøre. Så tirsdag kl. 17, en halv time ind i kirken, og bagefter så går vi op i kirkehuset, og så er der mad til os alle sammen. Det bliver rigtig spændende, så velkommen til jer.